For mange år siden lignede en kejser, som holdt så uhyre meget af smukke nye klæder, som man altid sagde. En dag kom to bedragere, og de sagde, at de kunne æbne det dejligste tøj, man kunne forestille sig. Det havde den forunderlige egenskab, at det blev synligt for en mere, som ikke duede i sit embede, eller som var utilladeligt dum. Alle hørte om 12 ville sige, hvor dum hans nabo var. Bedrageren fik silke og guld og arbejdede med tomme væve. Gud bevares denne kejser, og jeg ser jo ingenting. Skulle jeg være dum? Det må ikke gå videre, så sagde han. Sikkert skidt, sikkert smag, tøjet er hvidt. Fra denne dag er denne dragt er helt igennem, er helt igennem, er helt igennem. Den mest fantastiske dragt, som man har set med noget om. Betragt de skønne fløjleskærmer. Bare nærmer jeg alle hæmmer, der ene som klædt. Aldeles pragtfuldt stykke stof. Pragtfuldt stykke stof. Ministeren skole i klub. Men den gamle embedsmand havde hørt om tøjet, så han sagde, Morten er sød og elegant, farven er rød, hvor charmant er denne dragt er helt igennem, er helt igennem, er helt igennem. Den mest fantastiske dragt, man skulle tro det var klub. Betragt de skønne fløjleskærmer, kom bare nærmer jeg alle hæmmer, der ene som klædt. Aldeles dejligt stykke stof, dejligt stykke stof. Sammen kan hele vort hof. Og hele hoffet blev samlet, og ingen ville virke dumme eller ugavede, så nu var klærne færdige.